Hvordan tror du, det kommer til at gå i dag? Jeg tror, det kommer til at gå meget jævnt. Selvfølgelig til min fordel. Okay. Så. Ja. Men, jeg skal bare presse på helt fra starten. Kender du ham der og tjekker en værd nu, han her, det kan ikke? Milan Kratic. Ja, kender du ham? Jeg har mødt ham en gang, og der vandt jeg 500. Okay. Jamen, det er jo altid godt. Ja, selvfølgelig. Ja. Ja. Det er godt, det er et godt udgangspunkt. Det er godt med erfaring, ja. Ja. Jo, men at man har vundet, det er jo også et godt udgangspunkt. Ja, helt sikkert. Men han ved jo også, hvordan jeg bokser nu, ikke? Ja, det er det værste. Så det kan være, at han også forberedt jo. Hvornår skal du ind og bokse? Jeg skal bokse. Jeg skal møde en af de første tjekker, der skal bokse. Hvad kamp, hvad nummer kamp er det? Det er fjerde sidst. Fjerde sidst? Ja. Det er mellemvægt, der har jeg ikke ham før. Du har ikke mødt ham før? Nej, men jeg har mødt nogle par stykker fra hans klub af. Så jeg ved nogenlunde, hvordan det kommer. Ja, de er jo trænet lige ens. Ja. Så jeg har faktisk, de har faktisk samme, de kører i samme niveau nogenlunde. Ja, så du har en god, du har en god fornemmelse for kampen. Ja. Okay. Kan du have en god kamp? Jo, tak. Den første kamp. Hvordan er din fornemmelse for kampen? Umiddelbart så føler jeg mig så rimelig godt. Okay. Rustet sig. Lidt nervøs selvfølgelig. Ja, det er klart. Vi får se. Ja. Kan du have en rigtig god kamp? Jo, tak. Du skal super sværvægt. Ja. Fjerde kamp. Ja. Og du skal bokse imod Mathias Møller. Yes. Og Anders BM står der. Ja. Okay. Har du bokset med ham før? Nej. Hvordan tror du kampen kommer til at gå? Jeg tror, den kommer til at gå godt. Jeg håber, jeg vinder. Ja, du har du en god fornemmelse af at vinde? Ja, lidt. Ja, ja. Har du hvor mange år har du været med? Jeg har haft to kampe. To kampe? Ja. Så har jeg vundet en tab til en. Så jeg skal vinde den her. Okay. Ja. Det regner vi med at gøre. Ja. Kan du have en god kamp? Jo, tak. Hej. Hvordan tager han samlet lidt af?
Hvem vinder sammen det der? Det gør vi da. Gør I det? Det er helt klart. Okay. Vi har det bedste mandskab, men der er et par stykker, der tager, det er det jo altid. Ja. Sådan er det jo. Ja, men I må have en god kamp. Du skal bokse mod Uline fra Silkeborg. Er det rigtigt? Ja. Okay. Hvordan er din chance, tror du? Jeg tror, den er god, for jeg har bokset mod hende før. Og har du bokset med hende før? Jeg har bokset mod hende fra et par fredags siden, og der vandt jeg med dommerstemmeren 5-0. Ja, det er jo et godt udgangspunkt. Ja. Så... hvor mange kampe har du ellers haft? Jeg har kun haft den ene, og så har haft en diplomkamp. Okay. Og det er så tredje gang, du skal ringe nu? Ja. Okay. Jamen, så må vi da håbe, det kommer til at gå fint. Det håber jeg. Ja. Kan du have en rigtig god kamp? Boks mod Maiken, ikke også? Jo. Ja. Har du bokset mod hende før? Ja, Silkeborg. Silkeborg, ja. Hvordan gik det? Hun vandt. Åh, oh, desværre, hva'? Hvad så skal hun have? Hvad så i dag? Satser på revanche. Der vinder du. Okay. Mange tak.